Der er ingenting, der kan hamle op med naturen og med lys. Hvis man slukker et lys, er det ikke folk aldrig så lys mere, så dør de simpelthen. Ivan Haner, kunstner og farveproducent. Ivan har tegnet og malet, siden han var helt ung. Han er selvlært og har altid stræbet efter at lave kunst. Men personen Ivan rummer meget mere end kunst. Han kan åbenbart et eller andet med hænderne. Med titler som teknisk tegner, skiltemaler, dekoratør og ikke mindst billedkonservator på CV'et, er Ivan en mand med mange talenter. Men tilbage i Slagballe syd for Silkeborg går Ivan sammen med konen Eva og tænker over fremtiden. Han ønsker at male. Han ønsker at være uafhængig og fri. Men det er ikke nemt at leve som kunstner. Slet ikke, hvis man ikke nænder at sælge sine egne malerier. I min ungdom der har jeg ikke ture at begynde at satse på at leve af at male malerier. Fordi når man får hus og børn, og der skal der penge til. Men jeg ved godt, at jeg har da nogle venner, der så bare har kastet sig ud i det også. Men det er jo så galleri, og man er i og for sig lidt fanget af det, synes jeg. Jeg kan bare lide at have ryggen fri og have økonomien i orden. Og så selv bestemme, om der skal være det eller det på et maleri. Det, man skal male det, man falder for. Så ikke andet. Så kan folk købe eller hvad. Så bliver det ikke, tror jeg. Jamen så altså, her nu, der er det jo produktionen. Men altså, jeg går der og drømmer om at komme til at udelukkende male. Altså. Og det er lidt at komme til hen ad vejen, fordi økonomisk, der bliver jeg mere frigjort også. Så en skønne dag, så kan jeg bare holde. Så. Altså, jeg tænker da tit på at male. Det gør jeg. Jeg tror også, man modnes med alderen. Altså, jeg tror ikke, man går i stå, fordi det måske går et halvt år eller et helt år imellem. Det tror jeg ikke. Ivan er kendt og anerkendt af mange kunstnere og museer. Men måske er han mere kendt for hans enestående fabrikation af linoliefarver, end han er kendt for sine kunstværker. På hans lille fabrik bliver der lavet specielle og sjældne farver. Kundekredsen spænder vidt, og Ivan har masser at se til. Med sjældne pigmenter og ældgamle teknikker er Ivan en af de få i Danmark, som kan levere linoliefarver. Farverne er eftertragtet, fordi at Ivan kan ramme den efterspurgte nuance helt præcist. Ja, det er en af de bedste malerier, jeg har malet. Det er helt sikkert. Jeg har brugt meget tid på den. Det har jeg. Det er så et decideret modlysspil, og det er laseret mange gange. Laseren, det er, hvis man lægger mange lag farve, gennemskinlige lag oven på hinanden. Altså Rembrandt, han brugte meget den metode også. Og den, så bygger man det så op og prøver på at få de mørke partier til at blive levende. De sagde jo deroppe på køkkenbordet, blev vasket hver aften. Så det, man kunne ikke undgå anden og synes, at det var lige motivet. Skal man jo ikke gengive et maleri fotografisk, som det er. Det er jo ikke det. Det er det, man føler for det. Man kan jo fokusere, hvis det for eksempel er et barn, der ligger og sover, så kan man fokusere på hendes øjne eller ansigt. Og resten, det kan jo i og for sig være lige meget. Det er der bare. Det er det samme, hvis man stiger på en eller anden ting, så ser man jo kun den ting skarpt. Det andet, det er jo sløret. Og det er jo i og for sig på den måde. Man skal vise det, der er væsentligt.
hvis man sætter sig ned ude og maler et eller andet, det er jo ikke bare sådan. Og nu, det går bare lejende nemt, ikke? Nu kører bare det ud af. Man ser vildt, jeg kæmper og sveder. Og så ved man ikke før til sidst, om det lykkes. Og så får man jo den glæde der. Hvis det så endelig er noget, der lykkes, ikke? Jamen så giver det et eller andet til en. Altså, til at man ligesom får mod på at gå i kast med det næste, måske. Så man skal bare være udholden. Gå frisk til en. Det kendte den gamle kunstmand, han sagde. Du skal bare gå frisk til en. Og så stop før tid. Så du ikke ødelægger noget. Det er nok lidt ret i. Jamen altså, indtil nu, der er jeg udelukkende kørt i naturalisme. Men altså, min drøm, det er da at blive frigjort til at blive impressionistisk maler. Det er helt afgjort. Bare man får noget godt ud af, så kan det i og for sig være lige meget, hvad isme det er. Så jeg tror, det er meget vigtigt. Fordi der er jo plads til alle kunstnere. Så det skal bare være godt. Hvis det er godt, så lyver det ikke. Og jeg synes heller ikke, der skal være tekst, så meget tekst på et maleri. Altså, hvis ikke det kan tale for sig selv, jamen, så er det ikke meget ved. Fremtiden skal bruges til kunstnerisk revanche. Ivan har netop tegnet et hus, som han og konen Eva vil have opført på grunden ved Råbjerg Mile, tæt på Skagen. Og netop Skagen har en stor plads i Ivans hjerte. Lyset og havet, elementer som vejer tungt på Ivans naturalistiske malerier. Så spørger man Ivan om hans fremtidsplaner, er der ingen tvivl. Og der maler jeg. Det er helt hammerende sikkert. Fordi der er jeg gået på førtidspension. Det er helt hammerende sikkert. Den vil jeg kalde mig kunstmaler. Og ikke kirkemaler. Så er det kun kunstmaler.